Så man kan også bruge KCAT over KM til en anden ting. Så mange enzymer kan arbejde med flere forskellige substrater. Altså de kan omdanne flere forskellige molekyler til forskellige produkter. Altså typisk ligner de substrater ret meget hinanden, men der kan godt være nogle forskelle. Men de vil selvfølgelig have en, altså de vil ikke have den samme reaktivitet. De vil binde anderledes til enzymer, og du vil også have en noget andet KCAT. Så for at finde ud af, hvad for et substrat, der omdannes mest effektivt af enzymet, så kan du se, det kan du så se ved at forholdet i reaktionshastighederne mellem de to forskellige substrater. I næste video vil jeg så vise, at det her udtryk kan skrives som det her udtryk, altså ud fra effektiviteten af enzymet. Og det gælder også for substratkoncentrationer, der er højere end KMA og KMB. Men det kommer vi til at se i næste video. Og så går det her ud med hinanden, og hvis du laver eksperimenterne med samme koncentration af de to forskellige substrater, så får du så det her udtryk. Så, og det er jo så bare altså forholdet i KCAT over KM for de to enzymer. Og derfor kaldes, udover at kalde det her effektiviteten, så kalder man tit det her KCAT over KM for specificitetskonstanten. Så hvor specifikt er det til et bestemt substrat? Så hvilket substrat har den højeste KCAT over KM? Det vil så være den, der bliver omdannet hurtigst, den som har den højeste specificitetskonstant. Her kommer så et spørgsmål til dig. Her har vi så fire Michaelis-Menten-plot. Det er for det samme enzym, men for fire forskellige substrater. Så det her det er plottet for substrat D, plottet for substrat C osv. Så hvis vi går ud fra, at startkoncentrationen af enzym er det samme, hvilket substrat vil så have den største KM? Så pause videoen, tænk lidt over det og tryk play, når du mener, du har et svar. Klar? Okay. D vil så have den største KM. Så vi kan se her, at når vi går ud til meget høje substratkoncentrationer, så er reaktionshastigheden nogenlunde det samme. Det vil sige, at vi max er den samme. Og hvis startkoncentrationen af enzym er det samme, så må KCAT være den samme. Så reaktionshastigheden er så defineret for det her, og det eneste, der adskiller dem her, det er værdien for KM. Så jo større KM er, jo mindre vil reaktionshastigheden være. Det substrat, som har den mindste reaktionshastighed, det er D, og derfor er svaret D.